Hej så og velkommen til den her video. Den her video skal vi spille Fortnite med Niklas, og det er den nye High Explosive, og jeg spiller Stretch igen. Det er nice. Alt er nice i dag. Og jeg fandt ud af, hvordan man spiller Stretch. Ja. Men det var faktisk meningen, at Lyra gad at hjælpe mig. Men så fandt jeg ud af det. Hvad var det, der skete? Du ved, jeg gik ind under YouTube. Ja. Eller andet herovre igen. Og så var det bare mere mærkeligt. Så hvad var mærkeligt, Niklas? Det er fordi, at det var, at jeg ikke sådan kunne gøre det, men så prøvede jeg, så genstartede min computer, og så prøvede jeg at gøre det igen. Nå, så var det bare genstart, du skulle gøre. Genstart din computer. Ja. Jeg lander lige herover, og så går jeg over til... Ja. Der er alligevel ingen, der lander herover. Og der er en rift, som jeg lige kan tage over til. Så den lige kan tage over til dig. Ja. Jetpack. Hallo? Nå, nu er der en anden, der ringer til ham. Der er ikke engang et våben, der er en jetpack herinde. Oh my god. Nu er der en, der ringer til ham. Okay. Jeg får øje på Øst, okay. Fedt at vide, Niklas. Men hallo, Rev? Ja? Må vi lige spille den her for før? Mega mange materialer, det her. Det er veldig sygt, XD. It's veldig sygt, det. Hvem spiller du med? Oliver Ly Gaming. Ja. Skal vi så spille squad eller hvad? Ja. Okay, fint. Finito! Og så spiller vi så squad det her. Kender han mig eller hvad? Fæv, kender du ham? Ja, han kender ham. Okay. Er du ikke stor fan? Er du ikke stor fan? Det ved jeg sgu ikke helt. Det ved jeg sgu ikke helt. Hallo Fæv, det var det sjoveste dag på nu. Fæv! Der var ingenting med. Har du landet i midterhuset, Niklas? Ja, jeg har gjort det. Men Fæv, okay. Det er fordi, vi var ude og spille minigolf i dag, mig og Ly. Vi var ude og spille minigolf. Og så var det, vi møder dem. Min far han møder en, han kender. Og så er det, så siger vi så til ham. Kender du ham her? Siger jeg så til ham, dreng. Kender du ham her? Og så er det, han kender Oliver Ly. Men siger han nej. Og så siger jeg så, men han er altså stor YouTuber. Han har 10.000 subscribers. Og så siger han, at han ikke tror på det, og så viser vi ham, og så siger han. Så går nok mange subscribers. Og så siger han ikke, at det er, at han tror på det. Og så viser vi så ham det. Og så siger han, far, ham der, han har 10.000 subscribers. Han går bare helt mok. Far, ham der, han har 10.000 subscribers. Og så lige efter vi var færdige med en bane, så kommer der en der var måske 15 eller sådan noget. Ja, så kunne han bare høre, at det der, det er en YouTuber, det der. Kunne bare høre. Så siger han så til sin mor, ham. En eller anden på 15 år. Altså det er ikke ham, der er den lille dreng. Men det er en på 15 år, og så kommer ind, og så siger han. Mor, det der, det er en YouTuber. Ja, det kan jeg godt lide. Han bare siger, en 15-årig. Jeg troede ikke, der var nogen, der så mig sådan. Har du nuttet tomat? Nej, det har du ikke. Skru ned af det der lort, mand. Hvem er det, der søger? Hvem er det, der synger? Okay, jeg kan ikke se. Okay. Det var bare for sjov. Det var bare for sjov. Det var en sang. Det er for sjov. Okay, Ly. Der er nogen herovre. Er der? Okay, I'm coming.
My friend. Okay, C4. Hvad skal jeg tage det i stedet for? Jeg tager det. Jeg har launchpad. Hvor er der nogen henne, sagde du? Der, jeg kan se dem. I see. Han er her, han prøver at nakke os. Kom med. Kom op. Han prøver for high ground. Det er en lille ski. Pas på. Hvordan kan han ikke dø det der? Dø, yes! Er der flere? Ja. Yeah. Han er der. Ellers var det mig selv. Eller så er det mig, der kravlede. Jamen, det lyder som steps. Det er mine sløben. Ja, ja, bare tage den. Okay. Ej, jeg tror, jeg tager guided. Ej, jeg bruger bare den her. Jeg har launch, hvis det nu er. Ja. Nej! Hvad? Der. Hvad er der? Jeg synes nu også, jeg hørte steps. Han er herinde. Ellers er det en bug. Jeg tror bare, det er mine egne steps. Men jeg synes bare, det lyder som andre steps. Men det gjorde det åbenbart ikke. Åh ja, usch. Der er det her. De her kager. Har du taget den der sløb? Nå, det har du. Der er nogle kager her, og der er to kager. Okay, vi har zonen. Så det er finito. Er der nogen deroppe, eller hvad? Hvor er det der, hvor de launcher fra? Der er en rift heroppe. Bare lige info. Der er en rift heroppe. Hvor skal vi hen? Tag glider nu med det samme. Bare lige her i zonen. Åh, der er et airdrop her. Skal vi ikke bare tage det? Der er minis. Der er nogen der på bjerget. Jeg har launchpad. Kan du se dem? E! Jo, stop! Han er gået ned her. Nej, vi bliver inde i zonen.
Vi bliver herop. Jeg har nok en, nok en. Der er en herop. Nok ham. Nakket. Okay, det er fint. Dig til! Død. Jeg tror, det er sådan en bug, man kan høre sine egne steps bagfra. Fordi jeg hørte nogen bag mig. Og det var mine egne steps. Det var mine egne steps, så der er en eller anden bug. Lad os komme ind i zone. Jeg har et big, jeg har et big til dig. Jamen, vi skal ind i zone. Ja, det skal vi. Men den er ikke ret hurtig. Har du den kan man egentlig, er det egentlig muligt at rocket ride hinanden selv på samme tid? Skal man ikke bare stå på hver sin dør og så bare rocket ride? En med guided. Det er jo sygt. Det er jo sygt, men det skal vi ikke prøve. Fordi vi mister liv af det. Mm. Så det er dumt at gøre det. Jeg elsker virkelig Rocket Launcher. Du sagde, at du ikke havde launch? Nej, jeg tog bare den for før. Oh my god. Så bygger jeg mig bare op og bruger en bouncer. Vi behøver ikke engang at farme materialer, man bruger næsten ingen. Yeah. Kun hvis der er en guided missile på vejen til en. Så bruger man den, men ikke andre situationer. Men man skal jo bare også farme materialer. Fordi så når det er, man begynder at spille normalt, så har man... Så farmer man materialer. Der er nogen herovre. Jeg hører nogen. De er oppe på bjerget. Ah, skal vi lige vente lidt? De har omega high ground. Vi skal lige se, hvor zonen bliver. Oh my god, de har omega high ground. Så hvis vi bare kommer lidt tættere op mod bjerget, og så fyrer guided. Hvis I opdager os, så er det skidt. Det kan jeg lige så godt sige dig. Yes! LOL! Easy win! De dræbte sig selv på Great Fall. Rocket ride, rocket ride! Hurtigt, kom, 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 kom! Nå, okay, men what? Easy win, så dør de bare i zonen, mand. Easy. Nej, easy peasy. Døde af Great Fall. Døde de? Ej, går de. Jeg tror, de byggede Skybase. Nå, rip, easy win, ja. Det var easy... Win, hvor mange kills fik du? Nå, men jeg tror, jeg gerne vil sige tak for så meget, og husk at like, og husk at subscribe, og gerne se flere af de her Fly Explosive feature, eller bare andre Fortnite-videoer, så må jeg gerne huske at like, og smide en kommentar, når I kommentarfeltet, så vi ses i næste video, eller livestream, og husk selvfølgelig at trykke på den der lille klok. Vi ses!